klar nu. Kan okay. Du komme i gang nu, hva'? Ja. Er du klar? Altså? Ja, jeg er klar. Ja. Ved du godt, du har fået et kælenavn blandt Brøndby-fans, hvor du bliver kaldt Sepp-Sepp? Ja, jeg har fått det med meg, men jeg vet ikke hva det kommer av. Men ja, det er sikkert Sepp-Sepp eller noe sånt. Ja. Er det ikke okay? Jo, det er fett. Hvordan udtaler man dit efternavn 100%? Sebulonsen. Sebulonsen, ja. Ja. Danskere, vi har det med at sige Sebulonsen eller Sebulonsen. Ja, Sebulonsen, ja. Men Sepp-Sepp, den kører. Ja. Sebastian, kan du ikke starte med lige at fortælle lidt om den preseason, I har gang i nu? Hvad, ja. Hvordan ser dagen ud for alle i BT? Nej, det er mye træning, så det er fint at være tilbage. Nu har man haft en 4-5 dager med to økter til dagen, så det er godt at være i gang. Hvad hedder det? Nu har du været i Brøndby et halvt års tid. Hvis vi skal se tilbage på efteråret, så kom du jo og blev kastet ind i det med det samme. Hvordan oplevede du den der periode, lige da du kom til Brøndby? Nej, det var veldig stort og veldig gøy at få lov til at komme rett ind og spille kampe, og store kampe, så det var en... Ja, virkelig kul oplevelse og få lov til at komme ret ind i det og yes. Var der meget du synes skulle forholde dig til også i forhold til at flytte til et nyt land og et nyt hold, spillestil? Ja, altså selvfølgelig når du kommer ind, ja, bare nogle dage efter du signerer, så er ikke alt så på plads af relationer og det er mye ting utenifra, så ja, du får ikke lande helt, men nej, det var en nogle fine uker. Mm. Hvor, begynder du på et tidspunkt at blive træt? Altså mentalt træt, fysisk træt i den der periode? Ja, altså jeg havde en liten down etter hvert. Jeg blev ja, sikkert sliten både mentalt og fysisk, og det viste desværre lidt for mye hjem på banen. Så det... Ja, jeg fik en liten knæk efter at have spilt mange minutter på kort tid. Mm. Hvad gjorde det ved dig? Hvad gjorde det ved dig, at du fik det der knæk? Oh, ja. Nej, altså det er jo som fodboldspiller, så er selvtillit veldig vigtig. Og det at have overskud og have mye at køre med, så det er klart, at det er jo kanskje det, som har... gjort, at præstationen ikke har været der, jeg ønsker, det skal være. Mm. Og så ryger du så lidt ud af holdet. Hvordan oplever du den der periode, hvor du ikke spiller? Nej, det er klart, det er jo tøft at ikke spille, men samtidig så er det ja, vigtigt at prøve at holde hovedet kaldt og gøre det, som skal til i hverdagen, træne hardt, støtte holdet. Så selvom det er kjipt at ikke spille, så følte jeg, at jeg kom greit igennem perioden. Hvad var grundene til, at du ikke spillede? Talte du med trænerne sådan løbende? Ja, altså, jeg havde hele tiden en god dialog med Nils og hvorfor og alt sådan, så det er klart, at når du ikke præsterer godt nok af ulike årsaker, så er det gjerne, at det kan være lurt med en liten pause, få samlet overskud, få nullstillet lidt, så det var vel, ja. Men du har også haft nogle skader undervejs i efteråret? Ja, jeg fik en skade på slutten af efteråret, og ja, det var en lille strek på forsiden, så jeg havde håbet, at jeg kunne bruge den perioden til at ja, bygge mig lidt op og komme tilbage de sidste 3-4 kampene, men ja, det tog lidt længere tid end det jeg havde håbet. Mm. Hvordan var det for dig? Altså, hvad var det mentalt, du skulle arbejde med, når du altså lige pludselig står og ikke spiller er skadet, og det der med, det er jo noget andet end at spille? Ja, når du spiller, og specielt sådan som når jeg spilte to kamper i ugen, så går det lidt af sig selv. Du er inde i en boble, og det handler egentlig bare om at restituere og lade op til ny kamp, så du får ikke helt tid til at lande og tænke over alt, som sker. Mens ja, i den perioden, hvor jeg ikke spilte, så fik jeg tid til at lande lidt og ja, få set bildet lidt utenifra, hvis det går an å si. Ja.
Har du kunnet bruge Henrik Hekheim meget i forhold til, I kender hinanden, men han har også stået i en situation ligesom din? Ja, altså vi er jo mye i lag ut forbi treningsbanen og sånn, så det er klart at vi snakker sammen og prøver å ja, motivere og holde hverandre oppe, for det er klart det er ikke fett når du ikke spiller så mye. Mm. Men du kommer så tilbage fra den skade og spiller to rigtig gode træningskampe mod Millwall og Tenerife, var det. Hvad tænkte du, du kunne bruge de kampe til? Nej, det var jo for mig, så blev det på en måde en slags start på ny preseason. Så jeg gik ind med de kampene om at, ja, med en lyst og drive til at få prøve at vise mig frem fra en endnu bedre side, og ja, fik leveret to gode præstationer, så det var dejligt. Ja, du lignede en, der spillede lidt frit. Ja, det hænger jo mye sammen med selvtillit og overskud, og at du ja, gjerne tar touchet frem i stedet for å spille på det trygge hele tiden, så det er klart at det hjelper med litt blanke ark og en fresh start. Ja, så hvad er det for en Sebastian Sebulonsen, som er mødt ind til preseason nu? Nej, jeg har nok mødt ind med lidt mere ro og guts og drive, og veldig bestemt på, at jeg har lyst til at gøre en bra vårsesong nu. Så jeg har trænet godt og fået slappet af godt i ferien, og ja, veldig indstillet på at spille min bedste fodbold nu i vårsesongen. Så er det sådan en fresh start for dig med preseason, ny træner? Ja, det er klart, det giver energi, og når du kan komme ind med, ja, med blanke ark og få ja, virkelig muligheden til at vise dig frem fra dag 1, så det er klart, at det giver energi. Så hvad er det for en Sebastian, du håber, vi kommer til at se i foråret? Nej, jeg håber, jeg kan få ja, bidraget mere offensivt og ja, rett og slett få bidraget en del mere til laget, så jeg håper på ja, få lidt overskud og lidt tryk tilbage. Ja. Når du sådan ser tilbage på efteråret nu, og din første halvår i Brøndby, har du så lært noget af det, den tid, som du kan bruge nu? Ja, så det, som jeg sagde, selvom du ikke spiller sådan, så må du altid prøve at tage, og så, selvom situationen ikke er optimal, så er det altid ting at lære eller at jobbe med, så jeg følte, jeg fik brugt den perioden til, ja, til andre ting, selvom det ikke nødvendigvis var ude på banen. Mm. Hvad er dit indtryk af Jesper Sørensen? Det er godt. Så nu har vi ikke haft så mange træninger på banen, men det er godt, og det ja, virker som en veldig motivert gjeng, som er klar for at gi full gas inn i vår sæson. Hvad er det for nogle ting, rent spillemæssigt, du har arbejdet på at lægge på? Nej, altså det går på, ja, mye af det er jo langsigtigt, så det er ting, jeg har været bevidst på over længere periode, men det går kanskje lidt på det med ball i specielt sidste tredjedel, og få op procentene på læg og lidt sådan ting. Så kommer vi til at se dig spille flere kampe i foråret, end det blev til i efteråret? Ja, jeg håber det. Så det er i hvert fall ambitionen min og målet mitt. Så skal jeg prøve å legge ned den jobben som kreves for å få det til. Så får vi bare se hvordan det går. Fresh start. Fresh start. Takk for det, Sepp. Fint.